Jeg lader det bare flyde frit. Lad det komme af sig selv, og så redigerer jeg undervejs. Så huser vi op med nogle penge til den unge mand. Undskyldninger bruger jeg ikke mere. Jeg er den, jeg er. Og det er godt. Uden op over min kamin som trofæer. Kære søster, jeg er vendt hjem efter en brand. Kære søster, jeg er vendt hjem efter en brand. Helt ærligt. Det siger man da ikke. Det siger man da ikke. Kære søster, jeg er vendt hjem efter en brand. Jeg forstår ikke, hvorfor jeg skal sige det. Jeg fatter det ikke. Du er inde og... Europas smerte, at du bliver symbolet på alt den vold og alt det. Det siger man ikke. Men det her, det er symbol. Du skal bare... Det vi gerne vil vise, det er... Man skrev forfatteren. Perfekt. Prøv at høre, jeg er godt klar over, at organisk kemi kan være svært at forstå. Så hvis I nu spørger i stedet for... Jeg siger jo bare, at fortæl det... Fortæl det med billeder! Fortæl det med billeder. Det jeg siger, det er, at man skal fortælle det med billeder, ikke? Det er cool. Så og værsgo. Jeg vil gerne bede dig om at gå. Okay, jeg skal gå. Shooter, stager, shooter, jeg går. Træk vejret. Michael, jeg er den nye chef. Jeg er... Ja, det kan jeg godt se. Det er lettere og dejligt at være den nye mig.